outside. Begge to, eller? Det er en. Jeg tror begge to. Hvor er han henne? Fuck. Jamen han er stadigvæk derude i det vindue der. Nå, skyder han lige med Aaron der, eller hvad? Ja. Okay, Robin Hood. Det var fucking lige dengang jeg går frem og kigger, det er sådan svært altså. Hvor er det der, hvor du lavede? Nå, det gør jeg så lige, der gør det. Det er nede dig, Buller. Down to 15 seconds. Men den vej der. One on 4. 10 seconds to go. Jeg ved ikke, hvor den sidste er. 5 seconds remaining. They've seen the objective to secure the container. Nice one. Nice. Nice one. Når man ser mit hoved her skud. Nej, det går ikke. Der bidrager jeg sat ikke med mig. Jeg bidrager ikke med noget som helst i den der. Det er ikke fucking Nancy Garlounge. Jeg ved ikke, hvorfor blev med liv, Anders. Du er jo smart, så det siger jeg. Jeg er sikker på, at den hed Nancy Garlounge, så den troede jeg var stadig, Ja. Mads, han er højre og venstre blind, altså så han skulle også sexy forskel på rummet Det også. er bare fordi, vi valgte til Black Lounge, jeg tænker også, det var den der, men jeg tror, det er derovre. Nej, men han var jo dernede, og så var han til at stå i døren og skyde dem, hvis han pressede frem til mig. Ja, det er bare, jeg tænker, at du forvirrer mere end noget sådan, du. Alright, så er det... Nick, vi skal på, når vi spawner hernede sidste gang, der kom Smoke bare offensivt ud og skyder os med, mig med. Det ved jeg godt. Det er et af mine tricks, Mads. Jeg gør det selv nogle gange. Okay. Så er det sendt Han også gjorde det. Ja, du skal godt være opmærksom. Den der mur her, der hvor han kommer Buller, han ud. kan også selv finde noget at gøre det. Book Han er Room, som Anders kalder Cigar Lounge, actually. Hvordan kan du se noget af navnet på den? Hvorfor kan du se navnet henne? Kan du, når du... Står udenom faktisk. Nå, Cigar Lounge. fuck, suck it, boys. Altså, jeg har godt set den der på min drone. Top Room, Cigar Lounge, whatever. Jeg piller dinings der. Og det er en lang... kæft, det er en omvej, jeg har kørt her, mand. Jeg har lige taget hele underetagen, hvis der er noget. 10 seconds to insertion. Jamen, det er helt op på toppen. Han er kraftigt med at fange mig. Det er præcis, jeg har en cigar nu, Mads. Big hunder. Ja, endelig cigar lounge. Pas på, at der ikke er et hul her også. Ej, jeg håber lidt på, at han kommer ham der. De har lavet et hul. Pas på. Jeg kan også gå om på, boys. Ja, han sidder gerne op på trappen, så og kigger ned. Ja, fik ham. Nice. Nice, Buller. Den reflexes, mate. Pas på trappen, at de kan sidde en deroppe. Jeg kan ikke trappe ikke noget. Jeg tror, at han gør det der tricks 2 gange i streg, men han er fucking idiot. Vi fandt aldrig selve bomben, hvad gjorde vi? Jo. Jo, den er derovre i venstre side. Hvorfor at jeg ikke kan se den der gule pil så? Ja, fordi den ikke er så godt. Nej, det var det jeg mente. Der er en heroppe omkring. Jeg kan høre en om på. See you on the other side. Jeg har et target der side. Fuck you, cunt. Fuck. Jeg hader det, hvor... Wow, the place jeg laver der. Vicinity room. I'm down on the stairs. He's coming for me. Kom. Hvor er han? Mads, højre Højre side. Hostile activity. Resume securing the container once the threat Jeg kan is ikke se ham, buddy. neutralized. Nej, men så han You have trykker found the sig. Han er inde i biohazard døren container. dernede. Proceed to its location. Så det er længere ned, så kommer jeg. Jeg kommer ikke. Nej, kommer kraftigt min tæt på. Fuck, så kommer der en anden. Nej, der er en fælde! Lol, jeg ikke ser den. Stop securing the Så container. fedt. Jeg har gennemsøgt hele rummet bortset fra det der, mand. Down to one Really? friendly. Anders, bare kom ned og rest mig. Jamen, jeg kan ikke komme med der. Først så kommer der en, så bakker han tilbage, så løber jeg væk for reload, så kommer ham den anden. Ja. Jeg har bare alt for meget fokus på rester, det er sgu ikke det. Jeg skal bare bruge det som bait.